Så er lige ankommet til reviret. Jeg kiggede på vejrudsigten, og det skulle holde tørt, og det så fint ud. Og lige nu så pisser regnen bare ned. Og herude kan jeg se, at kragerne begynder at komme ind nu. Der er en halv time til solen står op. Jeg kan lige prøve at filme op i træet, hvis man kan se det. Fanden jeg er for at skyde krager, så jeg lige skal gå ned og sætte min grej op, og så se, om der skulle komme et par krager af regnbyerne. Det vil være sidste udkald. Der er 8 dage tilbage til det slutter. Men der kommer den ene krage ind efter den anden. Så det kan da godt være, der er lidt fugle. Vi må se.
så er den morgen ved at være slut. På trods af regnen, så gik det faktisk meget godt. Det var en af de bedre morgener, jeg har haft. Og resultatet, det ligger her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 krav og en huskæde, så det er ovenud til fristen. Det slutter desværre på fredag, så nu må jeg se, om jeg kan få tid til at komme ud og få skudt lidt flere krav. Men alt er lidt dejligt morgen. En lille smule regn ind i vinden, men det har holdt kraverne i gang. So...